Jamen, når det kommer til sådan pædagogiske muligheder med VR og nogle af de erfaringer, vi har gjort os gennem vores arbejde med VR nu gennem de seneste cirka 5 år, der, der kan vi se en rigtig god tilførsel til VR i det her med at sætte flere i samme rum. Vi har blandt andet arbejdet sammen med Siemens Gamesa, hvor vi har lavet et til noget avanceret teknisk træning, hvor de skal installere sådan en form for bremse i en turbine. Og i den forbindelse, der gør de det så sammen, fordi i virkeligheden gør de det sammen, så det har vi selvfølgelig også prøvet at forbinde. Og det vi kan se, det er, at der opstår sådan et master-apprentice relation, hvor dem, som ligesom er underviseren eller masteren, jamen de er i stand til at give en masse information til de her apprentices, som man ikke ville få, hvis man bare gennemgik et eller andet guided forløb for sig selv. Og det kan være sådan noget med, at hvis du står over for et eller andet teknisk del, jamen hvis du trykker på en knap, så i VR-oplevelsen, jamen så kan du enten måske høre en lyd, eller se et eller andet bevæge sig, men det som læreren så er i stand til, er at gå hen og så begynde at pege og sige, jamen det der rent faktisk sker, det er, at der kører et eller andet stempel ind her, og sådan nogle ting. Og det er også nogle ting, som VR jo giver en mulighed for, det er jo rent faktisk at gå hen og pege steder, hvor man ellers ikke skal stikke fingrene ind, uden man ligesom får fingrene i klemme, ikke? Så det synes vi er meget interessant. Vi kan jo så også se en rigtig god mulighed i sådan en form for selvtræning, hvor man bliver guidet i et eller andet omfang til at gå igennem en eller anden proces. Det er ofte sådan processer, vi ser, man bruger VR til i sådan en træning af processer, og det er også der, det ligesom kan excellere. Det her, hvor du har mulighed for at bruge det i situationer, hvor det ikke bliver farligt, eller det kan være, at der er nogle steder, som er svært tilgængeligt. Og derfor så giver muligheden ligesom for at transportere dig et andet sted hen, som for eksempel en vindturbine, eller en ørken, eller hvad det nu kan være, fordi at VR ligesom giver sådan frie muligheder. Men tilbage til den her selvtræning, så kan vi se, at det her med, at folk ikke føler sig overvåget, og at de kan ligesom gøre nogle ting i deres eget tempo, og så samtidig får en eller anden form for hjælp undervejs. Det kan være gennem man kan se nogle elementer i den her oplevelse, der bliver oplyst eller noget. Jamen det kan gøre, at de kan gennemøve og indarbejde den her procestræning, som de så kan bruge i virkeligheden efterfølgende. Hvad kan man sige, der er nogle oplevelser, eller nogle træningsscenarier, hvor det her med selvtræning, det er fint nok, og kan dække det behov, der er, og så er der nogle steder, hvor det giver rigtig meget mening, det her med at være flere i. Og det er jo også en af de ting, vi ligesom prøver at guide vores kunder i, det er det her, men hvad giver mening i den her sammenhæng.